Datoen sagde den 1. maj. Det var en onsdag. Det var virkelig blevet forår, 25 grader og omkring 15 sekundmeter vind desværre. Så det gjorde det en lille smule vanskeligt, da mig og Kasper Pedersen havde lavet en lille bellyboat date på Silkeborg Langsø, eller nærmere et lille afbræk af søen, hvor motorbåde ikke var tilladt, fordi at hele dagen der var rundt blevet dørret intensivt af rigtig mange andre medfiskere. Så vi vil prøve det her lille hul her. Han har ikke selv prøvet at være der, jeg har heller ikke prøvet at være der, så det var sådan ligesom en first try. Se om der var noget i det her hul. Nemmere at gøre i den her, eller på kajakken, altså. Pisse irriterende. Shit. Jeg var lige ved at smide en ny stang væk. For det er første tur, jeg bruger den. Det vil faktisk være lidt træls. Ja, den kæmper faktisk rimelig godt. Jeg er forbi. Ja. Så mig lige lidt væk fra... Fik jeg egentlig tændt den her fucking GoPro her. Ja, det er en lille sød en. Men det er første meget givet fortsættes. Den er fuldstændig inhaleret. Den har i hvert fald været på kamp, den der. Det er ret godt, ikke? Den er godt nok ikke pæn. Jeg vil lige lave en hopper her. Ej, den har kæmpe sår. Den var slank. Den har kæmpe sår. Nå. Det er jo fandme noget tid siden jeg har landet sådan en svin her i. Okay, den har kæmpe, tror jeg. Ej, den sidder dum, den der. Det er ret. Ja, det sidder faktisk nemt nok. Ja, men... Den sidder ikke særlig godt med. Ja, men jeg tror, den er lige rundt om... Eller hvad? Ja, det er den store der. Jeg fanger lidt af. Ja, det gør du bare. Lige til at følge. Det blæser jo lidt. Og der skulle da stå en herinde. Ja. Den bliver en lort at få ud, tror jeg. Sat man har taget. Okay, det tror jeg koldt. Så drejer jeg lige rundt. Så vil lige dreje rundt, så vi lige får sollys. Altså, jeg har givet dig fat lige hen over ryggen der på den. Ja, det er da et nyt mærke. Ja, det er ikke så gammelt. Altså, jeg har givet dig fat lige hen over ryggen der på den. Ja, det er da et nyt mærke. Ja, det er ikke så gammelt. Fuck, den er smadret. Så ikke sat på, at der står flere herinde, så der er en, der er fat i den. Der er en, der for nylig har taget den her under nakken. Ja, han har fået fuld den. Halvdelen af halen var væk, og... Sådan, mand. Skal vi ikke bare tage? Jo. Vi skal have fundet gerningsdamen til det. Ja, hende der gerne. Hende der lige har bedst lige. Sådan. Så kan det ikke gå helt galt nu. Hvor mange er du har fanget? På en god gammel lodde her dog. Det er lige med at få hold på det. Ja. Det er første fisk på den. Har du bare taget den samme, eller hvad? Nej, det er ikke den samme. Ja, selvfølgelig er den det skal man sige. Så fandt vi den. Fedt nok. Ja, det er noget større, hva'?
Den bliver meget nem at afkrog, den der. Ja. Og den. Nu har vi nok fået pisket en stemning op dernede. Hopper den af. Han er der nu. Det var sgu lige før vi kunne have fået det gode dobbelt-hook-bæltet her. Ja. Der er perfekt den her trøje på, kan jeg se. Den drivvåd. Det er skulpet over der, dengang vi er bedst, tror jeg. De er lidt større, dem der. Ja, det er de godt nok. Det er pisse uhandigt. Men det er vel gode. Ja. Dine fødder sidder vel heller ikke så sammen igen? Nej. Altså mine, de sidder jo fuldstændig klemt overalt. Nej, der er god plads i dem her. Lad være med det. Den første uge, vi var ude med min makker, han har også købt en brugt. Så har han en krog i den. Ja. Det er en risiko. Ja. Der var den. Så. Der er der anker på. Vi tæppebumpede resten af den her kurve hernede, og altså, der skete sgu ikke rigtig mere. Det døde fuldstændig ud lige efter vores 2 minutter af fame der. Men super dag, godt at få rørt benene lidt. Det var sgu nok for varmt, så jeg tror egentlig fiskene de er blevet lidt for doven til sidst. Så hvis man vil noget, så må man nok stå lidt før op.